vi har en fantastisk dygtig musikskole i Hortens, og jeg tror, at der er en meget stor værdi i de aktiviteter, musikskolen har for vores børn og unge. I og med, at de på den måde bliver kreative unge mennesker, de lærer sammen med andre at udnytte deres kreative sider for at stimulere deres nysgerrighed. Hvor lang tid har du spillet klavier, Hanna? Nogle måneder. Nogle måneder? Hold da. Jeg har spillet i snart 8 år. Jo, jeg har været Berlingske, har været mange gange, og der har jeg fået en anden præmie, jeg har fået en første præmie her på det andet side. Så unge spiller klassisk i Aarhus. Okay. Jeg ser også en musikskole, som er meget udadsøgende, som jævnligt, måske ovenikøbet ugenligt, spiller nede på Søndergade og andre torve i den nye midtbyplan. Og så ser jeg også en musikskole, som har vundet rigtig, rigtig mange medaljer og priser og konkurrencer ud af til. Og en musikskole, som kan tilbyde alle børn og unge musik, uanset hvad deres forældres indkomst er. Rigtig godt, at vi er begyndt at få de helt store koncerter til Horsens. Stones, U2, Madonna osv. Problemet med de store grupper, det er jo så lidt, at de rejser igen, når de har afleveret deres koncert. Og hvad så?
imellem de to koncerter skal der ikke være noget musik i Horsens. Og selvfølgelig skal det det. Derfor er det så vigtigt, at musikens, eller at byens eget musikmiljø bliver stimuleret. Vi skal have musik i Horsens hele året rundt. Ikke?